Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne taske fra Miao. Her får I en rigtig smart hverdagstaske, lavet i godt solidt canvas. Den laver den her sort-grå farve, og der er mange gode inddelinger. Starter med en lynlåslomme her foran, lomme her med tryklås. Bagpå har vi ligeledes en lynlåslomme, og for at komme ind i tasken, skal vi åbne en lynlås. Nede i tasken her er der et stort rum, hvor der på den ene side er en lille lomme til mobil, og i den anden side er der en lynlåslomme. Tasken her har langt regulerbar skulderrem, som enten kan hænge her eller skrå over. Lad os lige nævnes, at det her er en lidt flad model, så når man har hængende ned på hoften, så fylder den altså ikke særlig meget. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.